Jeg har valgt at gå på det blå gymnasie i Tønder, fordi at der er nogle lidt anderledes fag, jeg har været vant til fra folkeskolen, og jeg synes bare, de lyder spændende. I afsætningen lærer man for eksempel meget om marketing, hvordan virksomheder kommunikerer med kunder, og virksomhedsøkonomi handler om virksomhedsøkonomi, og hvordan virksomheden tjener penge. Og så er det også virkelig virkelighedsnært, og jeg kan bruge det lige meget, hvad jeg vil bagefter.